Søren, vi nærmer os 10 års jubilæet som travtræner. Hvad har du at kigge tilbage på? Jamen, jeg synes, jeg har 10 gode år at kigge tilbage på, og jeg startede op helt fra bunden af, og havde vel kun 6 heste til at starte op med, og så fik man fortalt, at der altid nok kom nogen, og der skulle være nok at rive i efter et stykke tid, for alle ville gerne prøve en ny træner, men efter 3 måneder, så stod der stadig kun de 6 heste, og hvis jeg skulle overleve, så skulle der jo ske noget, og så måtte man i gang med sit netværk og gå lidt rundt og snakke lidt med dem og søge lidt på det, og så begyndte det ligesom, og der kom lidt mere. Og så har vi jo stille og roligt bygget en stald op fra ingenting og til det, der nu er nu, og vi ligger vel sådan rimelig i gennemsnit på en 30-35 heste, så jeg kan da kun se lyst på fremtiden. Hvornår forstod du, at du godt kunne leve af det her? Jamen, det var jo ikke noget, jeg forstod. Det var noget, jeg bare skulle, tænkte jeg, for jeg ville være travtræner, og det skulle bare lykkes, og så har man kløet på, og så længe man kan betale regninger, når man kan få nyt foder måned efter måned, jamen, så kører det jo, og stille og roligt, så er der jo kommet en balance i det, så jeg har altid troet på, at det nok skulle gå, og jeg har altid troet på, at det skulle lykkes, og jeg har aldrig haft en anden tanke. Tror du, du differentierer dig meget fra de andre trænerkollegaer, du har i Danmark? Nej, det tror jeg ikke. Jeg snakker af og til med Peter Jensen og en Jeppe Juhl og en Sten Juhl om, hvad de sådan gør, og stiller dem spørgsmål om, hvordan er hvorledes. Så der er faktisk ikke den store forskel, synes jeg, på hvad vi hinanden gør. Vi har nogle forskellige faciliteter, og man er nødt til at træne lidt efter de faciliteter, man har, og vi kan ikke kopiere hinanden, men jeg synes vel, når jeg hører lidt, hvad de andre gør, men så er vi jo nogenlunde ens, mange af os, og så er det de her små marginaler, der gør, hvem der er først på stregen mange gange. Hvor drømte du om for 10 år siden, du ville stå i dag? Jamen, jeg har vel hele tiden drømt om, at jeg skulle være blandt de 10 bedste, vil jeg sige. Det er et mål, jeg har haft lige fra starten af. Det er vi ikke helt nået endnu, men der er heller ikke så lang vej til det. Men man kan sige, når man starter som træner, så vil man gerne ud og køre, og man vil gerne have mange køreture og noget. Og det har jeg så efterhånden de sidste mange år fået. Kører jævnligt 3, 4, 5 heste på de løb, der jeg kommer på, så den drøm er også blevet opfyldt, men nu vil vi måske gerne søge det større løb og udlandske løb og noget, og man kan sige, jeg håber jo lidt på, at med tiden, så kan vi jo i hvert fald komme ind i top 10, og så skal vi jo ligge og blande os der, om det så er en top 5 eller 6-7, der er ikke så meget, der skal skille det med, men målet er jo selvfølgelig at komme ind i top 10 og så lidt der.